Jeg er mega træt af, at man aldrig ved, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Tre menneskelige forsøgsdyr lægger krop til at afprøve en række videnskabelige myter. Kan man indtage noget, og så bliver den her lidt skarpere? Jeg har hørt blåbærsburger. Grisehjerne, og så det her okseblod. Se deres grænser blive udfordret i DR3's nye programserie. Menneskeforsøg. Første gang, tirsdag kl. 21 på DR3. Jeg skal have 10 plus i den der IQ-test, der før det her det overhovedet giver nogen mening.